Tænk, hvis du var fanget for evigt. Og ikke kunne slippe fri. Og aldrig kunne vide sig sikker. Hvem skal være din nære familie? Dem her. Eller dem her. Det er op til dig. Flere og flere unge vælger bandemiljøet frem for familien. Du skal ikke blive en af dem. Når du først er kommet ind i en bande, er der ingen vej tilbage. Banden er altid første prioritet. Ikke din familie, venner eller børn. For nogle år tilbage var der en rocker, der blev taget ihjel, fordi han prioriterede sin kone og sit barn først. Det samme vil måske også ske for dig. Drop banderne.